Christian, hvordan var turen ind i Skattejagten? Jamen, den var super god, den var. Altså, mig og Magnus, vi startede sådan lige så stille blidt ud, du ved. Og så blev vi enige om sådan lidt hen ad vejen, at nu skulle vi bare tonse igennem hele ruten. Og så den der så kom først, og så vundet, ikke også? Det er i hvert fald, tror jeg. Men Magnus blev fanget på en båd, og han ikke kunne komme på, og så kom jeg meget foran, derfor jeg vundet. Nej, har du vundet noget? Hvad? Har du vundet noget? Jeg tager faktisk en 10'er til Silas, fordi at han, vi ved, hvem der først skulle komme ud af labyrinten herinde, fik en 10'er. Så, og Silas kom ud før mig, så jeg skulle have Silas en 10'er. Men det var jo faktisk mig og Nordskyld, det var mig, der sagde, hvor, vi sagde, hvorfor en rute det var. Ja, du sagde, det var 4'eren. Nej, det var vi sagde, det var 1'eren. Glæde og overraskelse over, at vi faktisk kunne. Sidste dag på lejren. Ja, det er det. Ja. Jeg vil ikke gøre noget rigtigt. Så vi er i gang med at pakke sammen her. Man kan se, at vi skal have godt i gang med sin mor. Vi skal holde.